Glædelig jul. Jeg er klimaambassadør for AAB Vejle. Jeg har været en tur i skoven og har fundet alt det lækre materiale, som vi skal lave nogle juleornamenter med. Så hæng på og se, hvad det kan blive til. Her er der materialerne, som vi har brugt. De fleste kan findes i alle hjem. Jeg håber, det gav lidt inspiration til en hyggelig dag og til at bruge naturens materialer. Glædelig jul!